Så kaptajnen, så pausen. Nu skal vi hjem her i virksomheden og få fundet ud af, om vi kan arbejde sammen. Det kan jeg godt være lidt tvivl om. Fordi nogle gange så er vi, så er der altid lidt skemyst, og der er nogen, der vil tage føringen og sådan lidt forskelligt. Så det skal vi lige finde ud af, om vi kan bryde linje der, så vi alle arbejder på samme plan. Og derfor har jeg konstrueret sådan et produktionsapparat her. Og det skal vi arbejde lidt med. Hvis nu alle, de stiller sig her og gør sådan her, overfor den, de står overfor. Sådan her. Så går man så tæt på hinanden, at fingrene de faktisk ligger lige op ad hinanden. Altså på siden af hinanden. Ja, hvis I går lidt til, så ligger sådan der. Yes. Fingrene må ikke røre hinanden, men de skal bare være der. Yes. Du er bare med her. Du er bare med her. Yes. Nu kommer der et produktionsapparat her. Og nu er spørgsmålet, om jeg kan få den balanceret derind. Det her, det er fra alle de gode år på Skanderborg Festival. Ja, det er under den Den kan fortælle historier, den her. aktiv. Yes. Der skal jeg lægge på alle jeres fingre. Kom. Rør ved. Kom så ved. Vi kan ikke med det, ja. Ned i bunden. Op. Ned derovre. Ui, der ligger stykker ved på her. Ret op. I skal ned derovre. Sådan, jeg kan ned. Så skal vi ned. Også dernede, ned i bunden. Ned. Mester over hånden, vil du rette op? Jeg vil bede jer om at tænke konstruktivt nu. Det her, det er en fiktiv figur. Men I får et kvarter til at løse opgaven i gruppen. I skal forestille jer, at Anders han sidder her. Jeg vil tænke, at jeg tror, Anders han vejer nok. På det tidspunkt der vejer Anders nok. Den fylde i kinderne i hvert fald. Jeg kan se, at han er 600 gram. Han er en miniatyrudgave af Anders. Han hænger her. Med et ræb omkring, så hænger han her. Næste gulv. På et tidspunkt, så går jeg, så skal I forestille, så går jeg over og klipper den snor der. Anders han må ikke kunne slå sig, når han rammer jorden. Så ud fra de ting, I har fået der, så skal I forestille jer, I skal bare lave en lille mini-prototype, I skal måske skrive ned, hvad I godt kunne tænke jer at gøre for at løse opgaven. Det får I kvarter til. Så skal I komme med et forslag til, hvordan I vil lave en konstruktion ud af de ting der, I har ved bordet nu. I må gerne få udleveret. I skal forestille jer, at I får udleveret 3 kartoner og 100 stykker papir måske. Men det I skal lave nu, det er bare en lille idé om, hvad kan man gøre. I skal prøve at arbejde med hænder. Fordi at vi skal på den af. Kom og fortæl. Okay? Kom. Det er bare alt for... Det er ikke holdbart nok. Nej, det er så vigtigt faktisk. Faktisk ikke helt dumt for skolen, bare ret sådan det. Den forsvinder, og der er noget, der rammer i hvert fald. Måske ikke. Altså, hvis det er hvis man så Ikke
Løse opgaven, skulle jeg sige. Ja. Og hvad har I lavet dernede? Prøv nu at høre, hvad siger I? Okay. Hvordan skal han komme ned på gulvet? Ja. Og her kommer han ned og lander blødt i skumgummi her. Fiktiv skumgummi. Det synes jeg, det faldt også genialt ting. Vi har lavet sådan en bjørnepude. Ja. Og hvordan skal han komme ned på gulvet? Du klipper snoren, så klarer tyngdekraften resten. Så han kommer ned og står på... Der står han stadig jo på personen. Ja. Så holder han. Det er også ud til banen, og så lige et blødt fald dernede i vandvand. Det er sgu godt meget. Ligger. Ja, smart. Så kan vi gå ned. Så kan han gå ned. Jeg ved ikke, om I prøver, men det her det er ikke bare nok til nemt is. Nej, fordi der er den klistret. Prøv at stille og roligt. Så skal vi have fat i anden saks. Det var ærgerligt. Det var fordi så meget tæt, fordi du var bange for, det ville falde ned. Ja. Altså, der er jo ikke noget forkert i at tænke noget andet. Spørgsmålet er bare, om det er bedre. Nu har man jo lige pludselig set en trampolin derovre, der virker. Så nu bliver det spændende. Hvem fører saksen her? Så, go! Oh my god! Anders kommer ikke mere af sig selv. Og hvis man lægger mærke til ægget her, Anders det her, så har han altså den rupetten med her. Han er klar, det er speed nu. Nu er han bare hjemme over. Ja. Gør du ordentligt. Smil til fotografen. Ja, nu er jeg ordentligt. Ja, nu skal vi. Anders. Du bløder lidt. Men altså, jeg synes, I er kreative, så lad os da prøve at se. Sidste dag. Vi har 2 Anders, der overlevede, og 2 Anders, der døde. Ja, det er en 3-2'er. Ham der han dør i hvert fald.